Jeg hedder Poul Anker, og vi driver en planteavlsbedrift i Vestjylland med 480 hektar, hvor vi hovedsageligt dyrker byg, hvede, raps og majs. Vi har brugt 21-3-10 i mange år, og det har vi, fordi at de næringsstofsammensætninger, der er i 21-3-10, de passer rigtig godt til de afgrøder, vi har her på bedriften. Nu er der så budt sig den lejlighed, at vi kan prøve pro-manganen, og det har vi valgt for at lave en ekstra forsikring mod manganmangel. Og så forventer vi samtidig, at vi kan spare en mangansprøjtning.